Hej alle sammen, og velkommen til. Jeg hedder Pia. Jeg tænker, at vi skal lave den her konkurrence her. Vi skal op på 250 medlemmer. Vi er lige pt. På 195, så vi mangler 55. Og jeg tænker, det kan godt lade sig gøre i løbet af påsken her, tænker jeg. Eller måske i næste uge. Men i hvert fald, som jeg havde sat konkurrencen i gang for meget, meget længe siden efterhånden, så er der kommet flere ting til. Hvis vi starter her, så er der sådan en lille pose med nogle forskellige ting, jeg har lavet. Der er nogle af de der paperclay. Så er der noget snor og sådan lidt af hver. Måske kan vi lige prøve at hælde det ud, så du kan se. Der er i hvert fald lidt af hver i. Oh. Der er sådan nogle søde små nogle her. Den er godt nok lys. Jeg skal lige se. Den hjælper lidt der. Og der er en nøglehul. Der er lidt snor med nogle blomster på. Nogle perler. Og det er de der, jeg fortalte om før. Der er små sten. Der er en lille sommerfugle. Oh. Der er lidt metal. Vi kan håndtere zoome ind. Kan vi måske ikke. Kunne vi der? Sådan der. Kan vi håndtere zoome ind der? Sådan der. Der er lidt bling bling. Lidt perle. Lidt flere. Og lidt af de her sjove nogle her. Godt, det var dem. Så er der så også nogle forskellige slags lim. Der er en limstift. Der er en flydende lim. Der er en dobbeltklæbende lim. Eller tape. Og en fin lyserød. Det ser godt nok rød ud på min skærm. Men den er altså lyserød. Jeg ved ikke lige hvorfor den viser som om, at den er rød. Ej, hvor sjovt. Den er altså lyserød. De her bøller, ikke? Vil den blive der. Og det er så også noget tape. Så har vi noget forskellige bånd. Der er en hel del med en lyserød. Fin en. Noget seam binding. Der er et pænt stykke her. Der er lidt blonde. Lidt mere blonde. Lidt mere blonde. Der er lidt snor. Og så har jeg dem her til overs. Jeg tænkte, dem kunne jeg også lige smide i. Sådan der. Og så har vi det her folie her. Som der ligner glas. Den er helt ny. Ja, så er nyt. Og så smider jeg også den her lille søde ind i. Jeg har vist den under min film med embellishment. Sådan der. Der er lidt forskellige sjove ting i. Fugle, blomster, uger og alt muligt sjove ting i. Jo, det kunne jeg også se her. Så lige så snart vi kommer op på 250 medlemmer herinde på YouTube, så sender jeg det her sted til en, som der bliver trukket helt tilfældigt. Sådan der. Alt man skal gøre, det er, at man kan gå ind lige og like filmen her, og lige skrive en kommentar ned i feltet her. Og så må I meget gerne dele med jeres venner og veninder osv., så der er flere, der får muligheden for at vinde præmien her. Måske I kan dele. Og ja, jeg prøver lige noget ekstra i også. Jeg har jo lavet de her fine poser her, hvor der er bånd og blonder i. Der er sådan et gråt bånd her. Lidt blonde. Lidt mere blonde. Der er noget tyld. Og lidt for en bordløber af. Og noget mere bånd. Og så nogle flere af de her små perler med blomster på. Alt det her kan blive dit
når det er, vi kommer op på 250 medlemmer. Så lad os se, om det kan lade sig gøre her i løbet af påsken. Eller måske næste uge. Men ellers, ha' det godt derude, og vi ses. Hej hej!